Hej og velkommen til. I dag sidder vi inde på Asox Prison igen i dag. Det er lidt tid siden jeg har optaget og lagt nogle videoer ud. Det er også det sådan episoden kommer til at handle om, hvor jeg så forklarer hvad der er sket og sådan noget. Som I kan se ude i siden her, der kan I se at jeg kun har 2.410 kroner, tror jeg, cirka deromkring. Og der har jeg, fordi at vi har samlet masser af brød. Vi har bare ikke lige været nede at sælge det. Og så også fordi at nu kommer der så en rigtig lang historie. Det starter en dag med at mig og dem jeg teamede med, Oliver og Simon og Malte, vi havde farmet en masse brød. Og det er bare min del af historien. Jeg oplevede det ikke rigtigt, men jeg har hørt det, og jeg har set vores ting er væk. Og så min del af historien her kommer her. Jeg blev så bandet en dag. Og jeg blev ikke bandet for hack. Det blev jeg ikke. Jeg blev bandet for stop. Grunden var STOP. STOP. Det var grunden. I 14 dage. Og da de så fik deres forum op at køre, der sendte jeg også en banepil, sådan jeg kunne blive ombandet. Og der blev jeg også ombandet hurtigt efter. Så Joe Virtual Games. Og det er fordi jeg blev bandet, fordi jeg fik et spørgsmål i chatten, og så svarede jeg på det. Det er ikke rigtig noget, jeg gider at snakke om lige nu. Men jeg blev spurgt af Mr. Stilo Wife, eller min ven, som hed Noah. Han spurgte, om jeg lige kunne fortælle om det, om hvad jeg har hørt og sådan noget. Og så skrev jeg det selvfølgelig til ham. Og så, ja, så blev jeg bare bandet 5 sekunder efter. Og så Simon og Oliver, de reagerer på en meget mærkelig måde. Altså Simon Lofgren og Wonderboy. Det de starter med at gøre, det er at de tror jeg er blevet bandet i længere tid, og de tror jeg er blevet bandet af en grund. Det er i hvert fald det jeg har fanget af det. Og så gider de ikke at vente, fordi jeg blev bandet så længe, og jeg sagde også til dem, at jeg burde ikke rigtig have blevet bandet, og jeg snakkede også med en der kendte virtuelt. Og så og så kørte den bare videre, og så gad de ikke at vente ned at se, så mig og Malte, altså mig og Declaville 2003, som vi også startede en serie herinde. Vi havde cirka skaffet 6 brød alle sammen. Men Oliver og Simon, de valgte simpelthen at tage det hele, gå ned og sælge det, og rank op uden os. Uden at spørge os eller noget. Bare fordi de fablede om, at jeg var blevet bandet i 24 dage. Og jeg var kun bandet i 14 dage, og jeg blev også ombandet efter 3 dage. Og det er sådan den historie, altså. Men så kommer der så lidt mere på den, ikke? Det der så sker, det er at jeg så en dag sidder og spiller. Og så sidste fredag, eller i morgen er det fredag, det er torsdag i dag. Og så i morgen, sidste fredag, der gik min computer i stykker. Og det var sådan der, hvor de gjorde det. Og fordi min computer gik i stykker, så gad de heller ikke at vente. Men nu er min computer så fikset, og det er også det, der er en af grundene til, at jeg ikke har lagt nogen videoer op. Det er fordi min computer var i stykker. Så spillede jeg så lidt på min bærbar. Den kører okay, men den kan jeg ikke filme på, så jeg kunne ikke rigtig filme noget godt til jer. Men når jeg så fik min computer, så har jeg så begyndt at filme noget PvP, og der gik også 2 videoer tabt, da min computer den skulle repareres, fordi harddisken den var kaput, så den skulle geninstalleres, og nu har jeg fået Windows 10 på den og sådan noget. Så den skulle simpelthen geninstalleres, eller restartes helt fuldstændig. Og ja, så skulle jeg lige downloade mit shit og alt det. Og da jeg så fik gjort det, så skrev jeg den der banepil.
Og 10 minutter efter det, der blev jeg omdannet. Og det synes jeg er fedt, de svarer så hurtigt. Men mig, Malte, Simon han har sagt undskyld for det, men Oliver, jeg ved ikke helt, hvad der sker med Oliver. Jeg går sgu da forkert. Jeg skal ned og mine. Jeg ved ikke helt med Oliver. Jeg har hørt nogle ting, men jeg håber ikke, det passer. Og så, ja. Det er sådan en af de, det er sådan, altså. Og så en anden grund til, at jeg heller ikke sådan rigtig kunne uploade, og jeg havde de der 2 videoer uden at uploade dem. Det er fordi, det tager rigtig lang tid at uploade på mit internet. Men lige om et par uger, så får jeg fibernet. Måske 1, 2, 3 uger tid. Der får jeg måske fibernet. Og det bliver selvfølgelig rigtig fedt, når jeg får 60-60. Altså, det er kun nogen, der ved, hvad 60-60 betyder. Og i hvert fald, der kan man så få alt. Det er ens internetstyrke. Der får så 60-60 i download og upload. Og så, ja, så er det jo også derfor, jeg ikke rigtig kunne uploade nogle ting til jer, fordi jeg har stadig et skræddet internet. Det er 5.5 lige nu, så det tager cirka 2 timer at uploade en 10 minutters video, så det tager altid. Men altså, jeg ved ikke helt, altså, nu laver jeg den her Atox episode 2 til jer. Vi blev forrådt for 6 dages brød, men Simon han er D-ranket, men Oliver, jeg ved ikke helt med Oliver. Jeg ved sådan set ikke så meget om Oliver lige nu. Men så vi har ikke rigtig skaffet noget brød, men vi har sat herinde i hvert fald lidt over en uge, og vi har bare prøvet at skaffe masser af brød. Jeg kan lige gå op og vise jer vores celler. Malte han fik sin celle i går, så jeg har ikke lige fået add til den endnu. Men ja, altså, der er vel ikke meget til det, altså. Det er vel bare sådan derfor, der ikke har været nogen uploads, og det ikke går så hurtigt herinde jo. Og så har vi også lavet vagtansøgninger, mig, Simon og Malte. Maltes den blev desværre afslået, eller afvist. Jeg ved ikke helt med min. Lige pludselig så læste han ansøgningerne, men så lige pludselig så gad han ikke længere at læse ansøgninger. Så det synes jeg var lidt mærkeligt. Lige pludselig så stoppede han, jeg tror han skulle ned og spise. Men så læste han ikke ansøgningen bagefter, så vi har ikke rigtig fået svar på vores. Så, ja. Her der har jeg faktisk noget brød. Lidt over næsten 2 stags brød. Så det går okay. Det går okay. Lige gå ned til Simon. Det her det er faktisk min gamle celle, Simon har fået, fordi jeg glemte at købe dage på den til at starte med, og så mistede jeg den, og så dit og dat og dut, altså. Så fløj det afsted. Og så nu har vi bare fået den tilbage igen. Maltes celle, den er lige, hvor er den? Den er her. Der er den. Det klipper lige 2003. Og jeg kører Optifine. Så det er fedt. Det er fedt. Men vi sender den igen. Wow, what? Tilbage med det her. Så skal vi lige lave 3 brød. Sådan. Ind med der. Og så klipper jeg sgu lige til at spawn, så vi lige kan afslutte episoden. Så er vi tilbage. Og her der skal vi afslutte episoden. Og ja, der var lige ham der bademand Thijs, tror jeg nok han hedder. Men nu skal vi til at afslutte episoden, og ja, yeah. Jeg siger bare tak for denne gang, og tak fordi I gad at se med. Jeg håber selvfølgelig, at min YouTube-kanal gror så godt som muligt, eller så meget som muligt, og jeg vil selvfølgelig lægge så meget som muligt tid i det, som jeg kan. Men som sagt, så har jeg ikke så godt internet. Så, så var det bare det. Så vi ses, drenge og piger, selvfølgelig. Hej.